For 10 måneder siden der tog mit liv en drastisk ændring. Jeg havde hele mit liv forsøgt at tabe mig. Jeg havde været på nubokur, grebfrugtekur, diverse suppekur. Jeg tabte mig, men lige så hurtigt tog jeg det hele på igen. Jeg kom i slutningen af 2009 ned i et fitnesscenter og begyndte at træne spinning, men der skete ikke ret meget med vægten. Pludselig fik jeg øjnene op for, at Anja havde et livsstilshold, et livsstilskursus, man kunne følge i 12 uger. Og jeg skyndte mig at tilmelde mig, startede den 1. februar, og jeg fik øjnene op for, hvor vigtigt det var, at motion og den rigtige kost blev sammensat. Og pludselig fik jeg fundet ud af, hvor vigtigt det var, hvordan min tallerken den var sammensat, at jeg fik de rigtige måltider, og hvilke faktorer, der faktisk spiller ind, når man får tilsætningsstoffer, som der er rigtig meget af i vores fødevarer. Det kunne også være udefra kommende faktorer, som gjorde, at kroppen reagerede på en eller anden måde, som jeg slet ikke havde tænkt på tidligere. Jeg var rigtig begejstret for forløbet. Det gik rigtig godt. På de 12 uger havde jeg tabt mig 10 kilo, og da forløbet var færdigt, var jeg topmotiveret til selv at fortsætte. Dog med Anja i baghånden, hvor jeg mødtes med hende en gang om måneden, og stadig blev vejet og kunne få gode råd. Jeg var også i mailkontakt med hende løbende, hvis der pludselig opstod noget uventet, som jeg ikke helt forstod. Da der nu er gået 10 måneder, er jeg blevet et helt nyt menneske. Jeg har tabt mig lige knap 30 kilo, har skiftet hele garderoben ud, og kan nu pludselig gå ind i helt almindelige tøjbutikker og købe tøj, og endda uden at skulle have den største størrelse. Det er helt fantastisk.